Ja, god aften eller god eftermiddag er det jo, og velkommen til Sjov med Historie, hvor vi i aften skal snakke om kvindens stemmeret. Og med os i aften har vi så vores særlige gæst, Johanne Meyer fra 1888. Så velkommen til studiet. Tak. Ja. Men Johanne, hvad er det så, du kæmper for? Jeg kæmper for, at kvinder de skal simpelthen have valgret. De skal have lov til at stemme. De skal have indflydelse. Jo, okay, og hvorfor mener du, det er vigtigt? Fordi kvinder også har noget at skulle have sagt. De ved måske ikke lige så meget om politik, som mænd gør. På nogle forskellige punkter og sådan noget, måske på alle punkter. Og så skal der selvfølgelig være ligestilling. Jo, ja. Men apropos mænd, som du nu er inde og tale om, altså her den 7. oktober sidste år, altså i 1887, kom Frederik Beyer med et udspil om kvindens ret til at stemme til kommunale valg blandt andet. Det kan man da godt kalde for et skridt i den rigtige retning, eller hvordan mener du det? Det er klart et skridt i den rigtige retning, jo, men det skal jo ikke kun være enker og ugift, der skal stemmeret. Det skal alle kvinder. Og det skal heller ikke kun være til kommunalvalg. Det skal også være til landstingsvalg og folketingsvalg. Jo. Men mener du så, Johanne, at kvinder har de samme evner, som nu en mand har, til at kunne tage stilling til de politiske sager og anliggender, der nu forfindes? Det mener jeg, ja. Bare fordi man er kvinde, skal man jo ikke komme direkte ind på alle de store formandsposter. Man skal måske vælge nogle formandsposter, som kvinder har forstand på, sådan noget med pleje og omsorg. Og ikke sådan noget som forsvar, fordi det ved kvinder jo ikke noget om. Nej, det er jo sandt, det gør de jo ikke. Nå, men altså, det var alt, hvad vi havde at vide for i aften. Vi takker for, at I ville komme. Og I er velkommen til at blive på kanalen.